Jeg tror, man kan finde zinkhvidt i Lundbys maleri fra Nordsjælland. Der kan man nemlig se, at himlen er selvfølgelig lyseblå, men i de lyseste partier af den, er det også som om, at den næsten er gennemsigtig. I modsætning til blyhvidden i Henningsens billede, som er meget dækkende, så er den hvide farve i himlen i Lundbys billede gennemsigtig. Man kan næsten ane grunderingen igennem. Derfor tror jeg, det er zinkhvidt. Og en anden ting, der er sjov at se i Lundbys billede, det er, hvor dygtig han er til at male detaljer. Uden at de faktisk er meget præcise, så får vi faktisk fornemmelsen, når vi kigger i forgrunden af billedet, hvordan han bruger olieteknikken til at lave de tyndeste strå, som nærmest ligesom træder frem i billedet, helt pastost, men i meget lille skala. Det er meget, meget flot. Og blomsterne, som er valmuer og klokkeblomster, som står og vibrerer i det tørre græs, de er i virkeligheden, når man kigger tæt på, bare rene farveklatter. Igen lidt i relief frem for resten af billedet. Fra grunderingen vil farvens ældning er kommet til at spille en rolle i Lundbys maleri her, så ser det helt anderledes ud i det, vi kan se i Sødringens sommerspiret.